Hej Haslev, lige en lille hilsen til jer alle herhjemme fra terrassen på en solskøn grundlovsdag. Og et kæmpe stort tak for sidst. Jeg håber, I gik fra vores møde med en god håndfuld nye værktøjer og inspiration i rygsækken. Når man kommer hjem fra sådan et møde, så er man jo ofte topmotiveret, det kender jeg selv. Så har jeg lyst til at lave de forandringer, som jeg kan se, at hvis jeg sætter ind der, så vil det betyde noget positivt for min virksomhed. Det vil vækste eller hjælpe mig til at få nogle nye kunder. Erfaring så ved jeg godt, at når man så er i butikken dagen efter, eller for mit vedkommende på kontoret, jamen så bliver man ramt af hverdagen og alle de ting, der skal følges op på, udfordringer og sejre osv. Og så glider det stille og roligt i baggrunden. Alle de gode idéer og tanker, som man egentlig fik på sådan en inspirationsaften. Derfor vil jeg gerne have lov at dele en metode med jer, som jeg selv bruger, og som jeg har set virke for rigtig mange af de butikker, som jeg har arbejdet med. Jeg kalder metoden fredags high five, og det skal jeg komme tilbage til, hvorfor. Metoden går i al sin enkelhed ud på at holde fokus, men også at få sat struktur på sin fokus. Og så handler det jo i sidste ende om commitment, altså at tage den helt til ende og sikre, at det man sætter sig for, det bliver til noget. Den måde, jeg har set det blive brugt rigtig godt på i detailhandlen, det er at mødes med sine medarbejdere fredag morgen, da jeg kommer fredag, og holde et morgenmøde og beslutte sig for, hvad det er, der skal være næste uges fokus. Det, der skal trænes, det, der skal gøre, at man får en bedre omsætning. Om ikke i ugen, så i hvert fald på den længere bane. Det kunne for eksempel være, at I havde lyst til at lade jeres kunder føle sig endnu mere velkomne, end de i forvejen er. Det kunne være, at I skulle have arbejde med nogle nye måder at byde velkommen på. Noget, der åbner mere op for, at I kan få lov at gå i dialog og inspirere jeres kunder. Brainstorm på, hvad det kan være, I kan gøre i fællesskab. Og commit jer heraf high five. Sig, det er det, vi gør i næste uge. Og når I så kommer til mandag, jamen, så er der, I virkelig skal holde fast på jeres commitment. I skal træne, I skal holde hinanden op på det. Det kan være, at der er nogen, der lige glemmer, hvad det var, I har aftalt. Det kan være, at I skal aftale en straf. Det skal selvfølgelig ikke være hårdt. Det kan jo være, at man skal være den, der laver en super lækker frokost til kollegaerne dagen efter. Men det handler om hen over ugen hele tiden at holde sig selv fokuseret på den forandring, man gerne vil gennemføre, og de væksttiltag, der kan være for virksomheden. Nogle om, så evaluerer I, kigger på det. Hvad skete der? Hvad gode ting kom der ud af at gøre tingene på en anden måde, eller holde mere fokus? Når jeg gør det selv, ser jeg en stor forandring i min virksomhed, og det har jeg som sagt også set rigtig mange andre steder. Jeg kan komme med et godt eksempel på en butik, som jeg arbejder med, som besluttede sig for, at de ligger i et center, hvor man, når man kommer ind ad døren, hovedindgangen, ser de her vinduer i den her butik meget tydeligt. Og de var altid kedelige og uinspirerede. Det som vi gjorde, det var at beslutte os for at sige, jamen, det vindue, det skal altid være det mest inspirerende vindue i hele butikken. Der skal skiftes ud oftere. I løbet af kun en måned, der vækstede butikken med 5% i omsætning. Ved blot at sørge for, at det her ene vindue, det altid var super interessant. Det vil sige, det tiltræk kunderne. Så det at bruge sit fokus, holde styr på det, og commit sig til, at man ikke vil bare lade de gode idéer blive en del af hverdagen, det kan virkelig forandre noget. Hvis du er blevet inspireret til at gøre noget ekstra for din virksomhed, så husk på, at på fredag er sidste tilmeldingsfrist for at deltage på Service Mindset Workshoppen, som jo starter på mandag den 10. Jeg glæder mig til at se en masse af jer og hjælpe jer til at lave noget forandring, der giver flere kunder og mere omsætning. På gensyn, og tak for nu, og nyd jeres dag. Jeg håber, I har lige så meget solskin, som jeg har her på terrassen. Hej.